Der er 3 uger præcis til, til min første konkurrence, og det er nu, det er lige nu, at det er allerhårdest. Min mad bliver ikke lavere, end den er lige nu, og min cardio kommer ikke til at blive højere, end den er lige nu. Og jeg er faktisk, jeg troede, jeg ville få svært ved at komme ned de her 93 kilo, men jeg var nede på 96 i går. Jeg tager mig rigtig, rigtig hurtigt fra de 100 så ned på de her 96. Jeg vejede 98,4 sidste uge, og nu er jeg ramt helt ned på 96,1 i går. Det var min aftenvægt, så det går sindssygt hurtigt. Og hvad har det vist dig igen, det her, Anders? Ligesom du siger til dine klienter, lad det være med at stresse over, at vægten den det skal nok komme. Lav arbejde og følg planen, så kommer det. Så ja, jeg kan godt mærke det nu. Den sidste uge, der træner man ikke på samme måde. Der begynder jeg at få mindre cardio og mere mad. Så det er nu, den trækker ud, men jeg har det stadig meget sjovt. Så det, vi skal tale om undervejs i dag, det er sidste video, der talte jeg om 7 tips, som du bruger for at bygge muskelmasse så effektivt som muligt. I dag, der taler vi om 7 tips, du kan følge, hvis du gerne vil smide fedt så effektivt som muligt. Så vi taler lidt mere sådan adfærdsbetonet, så det er ikke bare sådan, hvad kalorier måske ud, men det er mere nogle taktikker, nogle hacks, du kan gøre for at sørge for, at dit vægttab det bliver nemmere, og det bliver holdbart, så du holder den her flotte form, så du kan holde dig markeret, se dine apps året rundt, og faktisk have lettere ved det. Så tager vi undervejs. Nu kommer vi i gang med skulder. Kør noget opvarmning, så skal vi lave noget skulderpres først. Så vi løfter tungt. Prøv at løfte tungt. Det fører mig lidt til en af de første tips her på Ja, første tip. Første tip i forhold til at være på diæt og tabe dig så effektivt som muligt. Men også gør det, så du bygger muskelmasse, og du smider fedt. Samtidig de her lean gains forløb, som jeg kører, der er de her principper, det er løft så tungt som muligt. Du skal ikke lave om på din træning fra når du er off-season og prøver at bygge muskelmasse, til når du er på diæt. Så man ser folk, de begynder lige pludselig at lave cirkeltræning og supersæt og giant sets og alt sådan noget, at lave høje reps, fordi de er på diæt. Du skal bevare din muskelmasse på samme måde, som du har bygget den. Så vi laver ikke noget om i træning. Vi ændrer selvfølgelig vores cardio og den slags. Men det første tip, det er i forhold til din træning. Sørg for, at du bliver ved med at træne tungt. Du presser din krop på samme måde, og du går efter at bygge muskelmasse. Det kan du også gøre et langt stykke hen ad vejen. Så nummer 1, løft tunge vægte. Det skal være tunge, gør. Sindssygt det der. Ja, det er fint. Jeg tager lige drop. Tip nummer 2. Når du skal tabe dig, og du skal ned i fedtprocent, og holde den lave fedtprocent, så find den diæt, der passer til dig. Vi ved, at der er 117 forskellige diæter. Der er noget, der hedder keto-diæt, der er paleo-diæter, der er diæter, hvor du får høj kulhydrat og lav fedtindtag. Der er 117 forskellige slags diæter. Alle de her diæter, de virker. De har bare forskellige måder at få dig kalorieunderskud på. Så der er ikke noget galt med nogen af dem. Der er ikke nogen af dem, der er bedre end andre. Den bedste er den, der virker for dig. Så find ud af, hvilken en af dem du nyder mest. Det kan også være det, if it fits your macros, hvor du er mere fleksibel og selv udregner dine kalorier. Men find ud af, hvad der virker for dig. Og vær ærlig omkring det. Hvis du har en coach, sig helt ærligt, hvad der virker. Ikke bare tag, hvad han siger, du skal gøre. Og så følg det. Så lover jeg, at din diæt bliver meget, meget, meget sjovere. Og bliver meget nemmere at holde på sigt også. Det er tip nummer 2. Tip nummer 3 vender til at gøre diæten lettere for dig selv og til at holde den her lave fedtprocent året rundt. Det er sørg for at eliminere alle fristelser, som du har derhjemme. Det er rigtig nemt for mig at holde diæten, når jeg er derhjemme, fordi
alt, hvis jeg har haft en 10 dage, jeg har købt noget slik, eller jeg har købt et eller andet, som jeg ikke spiser til daglig, som ikke bør være på min plan, kage, is, et eller andet, jamen så spiser jeg det, og hvis der er mere tilbage, sorry, jeg ved godt, det er madspild, men så smider jeg det ud, fordi jeg skal ikke have det liggende derhjemme, fordi så bliver min odds for at holde diæten bare meget, meget, meget dårligere. så sørg for, at du ikke har nogen fristelser derhjemme, få det smidt ud. Tøm skabet, hold en stor 10 dage, og så æder det hele på en dag, og så er det væk. Men sørg for, at du gør det så nemt for dig selv som muligt. Har du en kæreste, eller har du nogle roommates, bor du sammen med nogen, så gør det klart for dem, at du har sat dig et mål, og det er rigtig vigtigt for dig. Om de ikke nok vil støtte dig, om de ikke måske vil hoppe med på vognen, og så fjerner I de her fristelser derhjemme. Vi har alle sammen nogle triggers, som sætter os i gang, som giver os lyst til at cheat på diæten. Det kan også være sådan nogle ting, som at du er ude og ikke har taget din madpakke med, og så får du bare lyst til et eller andet dumt, eller du handler ind, mens du er sulten, og så kører du nogle ting, du ikke bør have. Så sørg for, at du først og fremmest identificerer, hvad for nogle triggers har du, og så sørg for at eliminere dem. Så for mig er det der med at have sådan nogle ting liggende derhjemme, fordi så en eller anden nat, så vågner jeg totalt sulten, og så er det bare så nemt at tage det. Så derfor så er det ude. Det kan være, det er noget helt andet for dig. Det kan være det der med at tage en øl med vinderne, fordi så sætter det bare i gang en eller anden snibboldseffekt eller sådan noget. Men identificer, hvad det er, der er dine triggers, hvad det er, dine svage sider, og så cross dem. Yeah. Det er egentlig en rimelig hård periode lige nu. Jeg tager hul på de sidste 5 uger af min diæt. Ja, du gør også. Så er personer som Anders ret belastende at være sammen. Han frister dig bare til alt muligt andet. Ja. Vil du med i byen nu fredag? Eller så? Det er bare i orden. Jeg gør det heller ikke. Jeg skal heller ikke. Sorry bro. Jeg har ikke tid til det mere. Ha' det godt, ikke? Ja, vi ses i næste video. Tip nummer 4, venner. Det er træn for performance. Hvis du skal holde en lav fedtprocent, og du året rundt kun tænker på, at du skal brænde kalorier, og du skal komme ud i fedt, så bliver det først og fremmest bliver mega kedeligt at træne efter. Nummer 2, du har ikke rigtig noget mål at træne efter, udover selvfølgelig at holde formen, og det er ikke lige så sjovt at holde progression. Og så nummer 3, der er faktisk ret mange typer for træning, hvor hvis du træner efter din performance, og bruger det som parameter, så vil du alligevel forbrænde flere kalorier, end hvis ikke du gør. Gå efter at træne efter progression, ligesom vi talte om i sidste video. Ha' nogle rekorder, du prøver at slå. Ha' nogle styrkemål op i hovedet. Eller nogle reps, som du gerne vil slå i forhold til, når du er nede og squatte eller lave bænkpres eller sådan noget. Alle de her ting, de gør det meget sjovere. Og helt automatisk, så gør det også, at din træning er mere effektiv og presser dig selv. Okay? Godt, Anders. Kom nu. You should call me Flipper. Ja, det gør jeg. Tryk den op. Gør jeg. Ja! Nice. Kom nu. Ja, godt det der, Anders. Ja. Men prøv at tænke på, sådan forestil dig det her. Sådan Anders på hvad, 16 år, der sidder sådan bag i sin mors stationcar på vej til en sommerhus i Nordjylland. Yeah. Og så bare med headphones i, og så sidder bare og hører rapper 50 Cent. Ja, det var min første koncert, jeg var til. Det var 50 Cent i Valby. Valbyhallen. Ja, vi det er så nice. Så nice. Hvem var du ude med? Nogle gutter fra min folkeskole. Så nice var vi. Altså min mor, hun kørte os derind. Hun vidste godt, at vi pjekkede fra skole. Og så kørte hun også derind, så vi kunne sidde i kø. Fuck, det er gode. Ja. Ej, det var fucking sjovt. Og vi stod helt for os, og de havde bare sådan nogle flammer, der stod op og sådan noget. Jeg tror, jeg har kun været til én koncert siden da eller sådan noget. Men det var Jay-Z i Las Vegas. Så de to, jeg har været til, det var meget sejt. Tip nummer 5 til at gøre din diæt nemmere. Det er en lidt atypisk en, men den er så vigtig at have med, fordi det gør diæten så meget nemmere. Brug alle de muligheder, du har tilgængelig i dag, i forhold til at gøre din kost lækre og nemmere. Og her der taler jeg altså om light-produkter. Fødevarer, hvor der næsten ikke er nogen kalorier i, eller meget, meget, meget lidt i hvert fald. Altså selvfølgelig light sodavand, light saftevand, sukrin, det her flormel, som er en erstatning også, hvor der ikke er noget sukker i. Vi har de her dressinger, hvor der er enormt lave kalorier i. I Lidl kan du gå i hen og købe en ketchup uden sukker i. Jamen der er så mange muligheder, du kan få. Jeg bruger nudler og ris fra noget, der hedder en konjakrod, hvor at der faktisk er kun sådan 7 kalorier i på 100 gram. Det er ingenting.
Så der er så mange muligheder. Udnyt de her muligheder. Smid sødmiddel lige, hvis det kan hjælpe dig, hvis du har noget craving. Det vil hjælpe dig, og det vil tilfredsstille den der sødtand. Der er mange folk, der siger, at det gør det ikke, og hvad med, at trigger det ikke noget lyst til at have noget rigtig sukker senere? Man har lavet nogle undersøgelser, hvor man har haft en gruppe, som var totalt afskåret af lightprodukter. Light sodavand, saftevand og den slags. Og så havde man en anden gruppe, der godt måtte benytte de her lightprodukter. Og den gruppe, der godt måtte benytte de her lightprodukter, de havde nemmere ved at holde diæten. Fordi de lige kunne tilfredsstille den søde tand med det her. Okay? Så jeg siger ikke, det er sundt. Og jeg siger ikke, du skal drikke 10 liter sodavand eller light sodavand om dagen. Selvfølgelig ikke. Men en liter, det skader sgu ikke. Og have noget ekstra sødt her eller noget lav kalorie dressing her der. Det er fint. Hold lidt igen med en sukkerfri slik. Husk, at der nogle gange så kommer de en masse kostfiber i og sådan noget. Jeg kan godt huske første gang, jeg fandt ud af, at der var noget, der hedder sukkerfri slik. Jeg spiser en 3-4 poser eller sådan noget, og man får... Man sidder bare et par timer efter, og så bliver jeg ens med at bare sådan her først. Og så får man bare fucking helvedes tynd skid. Så tag lidt med ro med det, men lidt en gang imellem og sukkerfri sodavand. Fyr den af. Lad være med at drikke 50 liter om dagen, men giv den gas med det. Tip nummer 6, det er tænk over dit aktivitetsniveau ud over din træning. Så de daglige kalorier, du forbrænder uden for centret, altså alle de aktiviteter, du laver uden for centret, om du cykler en tur, ude og gå med din hund, om du er til fest og danse, eller om du cykler på arbejde, eller du måske endda har sex med en kæreste eller en eller anden person. Alle de her ting. Som du selvfølgelig kender godt i forhold. Ja, forhåbentlig. Altså i forhold til forbrænding er det faktisk, om du kender sådan eller ej. Men i hvert fald alle de andre aktiviteter udover træning, de står altså for ca. 85% af dit kalorieforbrug på den dag. Så hvis du bare træner, og så du hamrende doven resten af dagen, jamen så kommer du ikke til at tabe dig. Så tænk over dit aktivitetsniveau, det er nøje i dag. Noget jeg fortæller mange af mine klienter, det er, gå ind og så på din iPhone, hvis du har sådan en, gå ind og brug den her skridttæller. Eller hvis du har en eller anden Android eller sådan noget, så hent en app, hvor der er skridttæller på. Og så se, hvor mange skridt du går i løbet af en dag, og så prøv at hæve det med 1000 skridt om dagen, eller 2000 skridt om dagen, sådan så du øger dit aktivitetsniveau på alle mulige andre måder. Du kan også lave små ting for ligesom lige at snyde dig selv. Det lyder lidt åndssvagt, men her på diæten, der kan jeg godt finde på at parkere længere væk fra min lejlighed, så jeg skal gå lidt. Eller jeg kan finde på at lade nogle ting ligge nede i bilen. Så for eksempel, jeg kan finde på at lade min træningstaske ligge nede i bilen. Fordi så ved jeg, jamen, så går jeg op hjem i min lejlighed og arbejder og spiser og går i bad. Og så sådan lidt, jeg bliver nødt til at hente min træningstaske, så bliver jeg nødt til at gå lidt ekstra. Jeg ved godt, det lyder dumt, men alle de her små ting, det tæller, når du er på diæt. Og du kan selvfølgelig også gøre det på andre måder, som passer bedre ind i din livsstil. Så for eksempel når jeg tager cyklen. Hvis du er så heldig at finde en pige, som gider at hænge ud med dig, foreslå, at I går en tur. Gå en tur og hygge jer og snakke, frem for at sidde og drikke en kaffe latte eller et eller andet overpriced. Nu er det hyggeligt at gå en tur for at brænde nogle kalorier. Nice. Godt til dig. Godt. Nice. Yes. Okay, venner, vi er nået til vejs ende med træningen. Jeg ved ikke, om I kan se det. Josh og jeg, vi har lige talt om, at jeg har bare ikke den samme energi nu. Jeg får ikke lige så meget pump på, som jeg plejer. Sådan. Men alt i alt var det en god træning. Jeg synes, det var en sjov træning. Og fedt, at I også kan følge med og se de forskellige dele af processen om at komme op til en konkurrence. Og nogle gange er jeg bare hårdere end andre. Sådan er det. Men anyways, det syvende og det sidste tip, som jeg vil fortælle her, til at holde fedtprocenten nede, til at se godt ud over rundt, det er det, vi godt vil. En ting er at være på diæten nu her, op til en konkurrence, men
man vil altså godt se godt ud hele året rundt. Så den sidste, de sidste tip, jeg vil sige, det er, nogle gange, så bliver vi smidt ind i situationer, hvor vi ikke kan kontrollere alting. Altså sådan noget som, hvis du er til en fødselsdag, der bliver serveret kage, eller du sidder på arbejde, og der er frokostbuffet eller et eller andet. Sørg for at kontrollere det, du kan. Så du kan ikke altid kontrollere, hvad der bliver serveret, eller hvad du skal spise, men så må du kontrollere mængderne. Så hvis du er til en fødselsdag, og alle andre sidder og spiser kage, og du ikke kan sige nej, så tag et lille stykke. Så er ikke nogen grund til at tage hele kagen, men det her med portionskontrol, det er vanvittigt vigtigt. Det betyder så meget. Så tag det lille stykke. Det behøver ikke ødelægge din dag. Så kan du spare nogle kalorier senere. Men at styre portionerne, det er en vigtig nøgle til at holde den her fedtprocent lav, okay? Så vigtig, vigtig tip. Når det er sagt, tusind tak, fordi jeg har sagt det før i en anden video. Men alt det her, det er fucking hårdt her til sidst på de ende. Og en af de ting, som får mig op at køre, som gør mig glad, som motiverer mig, det er, at I lige ser med, at I også er en del af rejsen. Alle de der søde kommentarer, I giver og positive meldinger, jeg får her på Instagram og Facebook og sådan noget. Det er fucking fedt, og jeg ved, at I alle sammen, du ser med, og du har din egen rejse, og du har din egen mål, og du kører med. Det betyder lige så meget, det behøver ikke at være en konkurrence, der skal til for, at det er vigtigt. Men hvis det betyder meget for dig herinde, og det er noget, som gør dig fucking glad, så værn om det, hold fast i det, og træn fucking hårdere. Træn hårdere i morgen, end du gjorde i går, fordi det er det fedeste i verden, når du når dine mål, okay? Tak fordi du kigger med. Subscribe til kanalen og alle de her ting. Skriv til mig, hvis du vil have min hjælp. Og så ses vi i næste video.